Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Så er vi i iChange klar med endnu en nyhedsvideo, den her gang med de vigtigste begivenheder og nyheder for første halvår af 2023. Og vi starter med et af vores vigtigste opgaver som interesseorganisation for danske muslimer, nemlig bekæmpelsen af diskrimination i alle dens former i det danske samfund. Og det blev meget aktuelt i starten af 2023, hvor 20 mandlige tandlægestuderende i Uniavisen berettede om forskellige episoder, som var ensartet med diskrimination og forskelsbehandling, som foregik på systematisk vis på tandlægestudiet i København. Derfor så tog vi i iChange straks fat i Københavns Universitet for at forhøre os om den systematiske diskrimination, og også hvordan de havde tænkt sig at løse problematikken. På baggrund af de forskellige opråb, og særligt fra de unge modige studerende, så tog Københavns Universitet fat om sagen og har nu igangsat en uvildig ekstern undersøgelse af studiemiljøet på Københavns Tandlægeskole. I iChange der følger vi sagen tæt og i en løbende dialog både med Københavns Universitet og de mandlige studerende. Ramadan er et af de vigtigste og helligste måneder for os muslimer. Derfor har vi i iChange i år skrevet forskellige debatindlæg om emnet Ramadan og hvordan den berører os. Og derfor har vi afviklet fælles iftar i København i år, hvor vi som bestyrelse fik mulighed for at hilse på vores sjællandske medlemmer. Det har været en fantastisk dag, hvor vi også blev udfordret på vores kommunikationsevner. Traditionen tro uddelte vi til vores ordinære generalforsamling iChanges forandringspris, som i år gik til læge og forfatter Imran Rashid for sit årlange inspirerende arbejde for at fremme mental sundhed, trivsel og livsglæde. Imran er aktuelt en stærk førende stemme i debatten om digital sundhed og har markeret sig med sit borgerforslag om at beskytte danske børn og unge fra tech-industriens udnyttelse. Et forslag, som har opnået mere end 57.000 støtter og skal dermed behandles i Folketinget. Vi ønsker Imran Rashid et stort tillykke med iChanges forandringspris for 2023. Og husk, kære venner, at I inde på vores hjemmeside kan læse mere om forandringsprisen og se alle de tidligere vinder. I første halvår af 2023 har vi igen haft fokus på at være repræsenteret i de nationale danske medier med henblik på at italesætte aktuelle emner eller problemstillinger, der vedrører de danske muslimer. Men særligt for første halvår 2023 har været indgåelse af samarbejde med Amnesty International. Sammen med andre aktører på området vil vi klarlægge og komme med konkrete løsningsforslag til at forebygge hadtale i dagligdagens Danmark. Et samarbejde, vi synes er rigtig spændende og som vi glæder os rigtig meget til. Vores ekstremt populære ledelseskursus har vi igen i år afholdt i København med stor succes. Og vi ved, at mange af jer ønsker, at vores kurser netop kommer til din by. Derfor kommer vi til efter sommerferien at afholde kurser i Odense og i Aarhus og i København, så hold øje med vores sociale medier, hvor du kan tilmelde dig. Campus Udvikling blev oprettet som en lokalforening for iChange-medlemmerne. Men med tiden, på grund af omstændighederne, coronanedlukning og andre faktorer, har det ikke været muligt at opretholde samme aktivitetsniveau og engagement. Derfor har bestyrelsen besluttet at afvikle Campus Udvikling i det oprindeligt tiltænkte format, og i stedet for at etablere netværk med færre formelle krav, for derved stadig kunne afvikle aktiviteter for vores medlemmer. Det var lidt om de vigtigste begivenheder og nyheder i første halvår 2023. Vi håber, at I synes, det har været interessant, og at de også har lyst til, på baggrund af det, at støtte op om en organisation som iChange, som er der netop for at repræsentere danske muslimer. Og følg med efter sommeren, hvor vi vender stærkt tilbage med en masse spændende aktiviteter og begivenheder, så husk at følge med på de sociale medier. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Det skal jeg ikke have lavet.